Victor, så fik du scoret dit første mål som FC København spiller. Hvordan var det? Super fedt. Det var en god scoring også oven i købet. Det var ikke bare lige sådan et tap-in. Godt opspil og god aflevering af Paulus og fed fornemmelse. Og så fik du også en assist til sidst. Hvad er sådan helhedsindtrykket for dig? Jeg synes, det var udmærket. Altså, jeg synes, at egentlig bare jeg gik med i det flow, som teamet det leverede i dag. Og leverede på et godt niveau, ligesom flere andre spillere. Så jeg synes, det var helt deroppe eller lavt for den. Jeg synes, det var i midten godt gedint af flere spillere, og det trak også mig op. Og helhedsindtrykket for dig so far i København, nu gik det ikke så godt sidste uge, kan være roligt at sige, men den her uge var bedre. Helhedsindtrykket? Jeg synes, det har været en god start. Jeg synes, det har været en god start. Der er blevet taget godt imod mig, og jeg er gået ind på holdet hurtigt. Jeg synes, det har været en fin, rolig, god start.